Det her, det er med længder den absolut sværeste og mest surrealistiske video, jeg tror, jeg nogensinde har lavet på min kanal ever. Og ja, allerede nu kan I se det, hvis jeg i løbet af videoen her sidder og virker til at være en, der ikke er særlig hype. Ikke virker til at ligefrem have ordene, vide lige præcis, hvad jeg skal sige, hvordan jeg skal sige det, så er det fordi, som I nok ved selvfølgelig, vi skal snakke om noget rimelig seriøst i dag, noget rimelig tough, og jeg har faktisk, inden jeg overhovedet lavede den her video, har jeg virkelig debatteret meget med mig selv inden i hovedet, om jeg overhovedet skulle lave den her video her, fordi det er et emne, der er så utroligt svært at snakke om, og som I ved, så har jeg heller ikke, altså jeg plejer at være en person, der har en holdning til, det kunne være hvad som helst, jeg har altid et eller andet at sige til en situation, men lige her, så jeg har ikke skrevet noget på Instagram, jeg har ikke skrevet noget på Twitter eller noget som helst, fordi jeg følte egentlig bare, at mine ord i løbet af i går, og vi snakker selvfølgelig om situationen med Christian Eriksen her, der følger jeg, at ligegyldigt hvad, så ville det bare være overflødigt. Og det ville være sådan lidt, ja, jeg følte ikke, jeg havde noget at sige, jeg kunne bidrage med, fordi jeg sad egentlig selv, og altså sætningen at være tom for ord, er det, altså i går nok, den situation i mit liv, lige før jeg vil sige, at nogensinde, er den mest passende situation at sige den sætning i, altså jeg vidste ikke engang, hvad jeg skulle sige til noget som helst, det var voldsomt, fuldstændig en surrealistisk oplevelse, og som sagt, så vidste jeg egentlig ikke helt, om jeg overhovedet skulle lave den her video her, men jeg føler alligevel, jeg har ligesom ikke, altså jeg er ikke kommet ovenpå, men jeg er nået et punkt nu, hvor jeg føler, okay, jeg kan godt sidde og snakke om det, og have en super, hvad kan man sige, ikke en samtale, for jeg snakker egentlig bare med mig selv, men altså jeg kan sidde og sige noget fornuftigt, eller noget, jeg i hvert fald føler, jeg har brug for at komme ud med, hvis det giver mening, så jeg har altså valgt at lave videoen i dag, hvor jeg egentlig bare kører lidt igennem det, og hvor jeg kommer med mine tanker omkring det, også ikke mindst, fordi der er nogen af jer derude, der har spurgt ind til det. Og som I nok kan se, så har jeg selvfølgelig valgt ikke at smide reklamer på videoen, og det føler jeg er rimelig åbenlyst, hvorfor, fordi det er bare overhovedet ikke det, det skal handle om i dag. Det har ikke noget at gøre med, at jeg skal have en video ud for lige at få lidt visninger og lige tjene lidt penge. Det er det absolut sidste, det handler om. Det handler om, at jeg føler, at jeg har været så hårdt ramt af den her situation, og så mange andre også har været, at jeg har brug for at komme ud med mine tanker omkring det, og måske er der nogle af jer, der også får noget ud af at lytte til det her. Så ja, lad os se, ja, hvor fanden skal man starte? Altså, jeg kan starte med min egen oplevelse af kampen. Som I ved, til jer, der lytter til podcasten, så var jeg jo så til fødselsdag hos min onkel i går, hvor vi sad i teltet, og vi var også fodboldfans, I ved. Vi havde pakket os ned i det ene hjørne, og sad bare med en bærbar og så kampen på imens. Og på det tidspunkt, der var ikke lyd på, fordi de var i gang med at holde en tale op i den anden ende, så vi skulle selvfølgelig høre det, sjovt nok, og vi ville ikke forstyrre heller. Så det blev sådan lidt en situation, at man sidder og kigger halvt på skærmen, og man sidder og kigger halvt derop på, hvad der bliver sagt, for man vil også gerne følge med i det selvfølgelig. Og som sagt, så var der heller ikke lyd på, så der var bare ikke rigtig, vi vidste ikke rigtig, hvad der skete, vel lige pludselig, så kigger en af os hen på skærmen, og der bliver bare, ved, sådan prikket lidt rundt, og man visker lidt til hinanden, sådan, hey, kig her, og så kigger vi, og på det tidspunkt, der, jeg mener, inden der, der var der i hvert fald et par gange, var der nogle hændelser, hvor andre spillere, og jeg mener også, det var nogle finske engang imellem, der lå ned. Og det blev brugt noget tid på. Jeg kunne huske, jeg kigger derhen, og det eneste jeg ser, det er bare, at en spiller ligger ned, og der er en spiller omkring ham. Og jeg kan huske, det første jeg tænker, det er, igen, er der virkelig en, der ligger ned igen? Og ret kort tid efter der, så bliver der så sagt af en anden, der bliver sagt, han giver hjertemassage. Og der er altså, alt går fra at være til sådan, en, der ligger ned, hvad sker der nu, til at være, okay, det her, det er fuldstændig alvorligt, og det her, det skal, altså, skal ikke jokes med det, der skal, vi alle sammen holdt bare vejret dernede, altså, og talen var lige slut på det tidspunkt også, hvor vi bare sidder og kigger, og vi er fuldstændig, altså, lamslået, samtlige af os, der sidder der, bare kigger og kigger rundt på hinanden, og der var nogen, der prøvede at finde ordene, og det var sådan, man vidste ikke engang, hvad man skulle sige, det eneste, det var bare, at man sad og tænkte på, altså, hvis der var et eller andet, altså, højere magter, altså, please, bare lige den her gang, kom og hjælp os, kom og se undsætning, fordi vi kan simpelthen ikke have, at en
nogen overhovedet går ud på den her måde her i sådan en alder endda. Det er fuldstændig... Altså, og igen, jeg sidder og forklarer det her, og hvis det virker hovedet, I'm sorry. Ja, igen, jeg forklarer det bare, som det er, og som jeg oplevede det der. Og det, ja, det var vanvittigt. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv oplevet sådan noget der igen. Aldrig nogensinde. Det var det mest ubehagelige nogensinde. Bare sidde der i uvidsheden, som sagt, og i alle andre, I har jo sikkert også oplevet det samme. Altså, det er bare, det var forfærdeligt. Fuldstændig, bare sidde der og se spillernes reaktion også, og så videre, og ja, det var voldsomt. Fuldstændig crazy, og personligt for mig bragte det også nogle minder tilbage, fordi min farmor døde for lidt over 2 år siden nu, også et hjertestop. Hun havde sådan nogle hjerteproblemer, og hun var jo også selv, det var lige, hun blev 65, mener jeg. Så hun var også oppe i alderen selvfølgelig, men alligevel lige der bragte det nogle følelser ind hos mig, hvor jeg var sådan, at det var egentlig virkelig ubehageligt at blive mindet om deres, for jeg har jo ligesom selv haft en oplevelse med hjertestop på tæt plan, og ved, hvor voldsomt sådan noget er, så man sidder også bare og tænker, ikke igen. Altså, seriøst, ikke igen. Og det viser også, hvor farligt sådan noget her hjertestop er, fordi min farmor dengang havde hjerteproblemer, hun havde store problemer med sit hjerte, og hun var oppe i alderen, og hun havde sukkersyge og så videre, så der var nogle forudsætninger, der selvfølgelig gjorde, at hun endte i den situation på tragisk vis. Men Eriksen er, han er 29 år i sit livsform, altså topatlet, og er jo til daglig omgivet af top professionelle læger og sundhedseksperter, og alligevel så kan det bare ske sådan der ud af det blå, at man kan kollapse og man kan få et hjertestop. Det viser, hvor sindssygt farligt at sådan noget her er, og hvor sindssygt alvorligt sådan noget her skal tages. Det er ikke noget at lave sjov med. Det er virkelig ikke noget, hvor ikke at der er nogen, der gør det heller, men det er virkelig ikke noget, man bare skal tage let på. Altså, det kan ramme en, altså alles og enhver, når du mindst venter det, som I kan se i kampen der. Så først og fremmest vil jeg i hvert fald sige, og det er også måske noget af det, noget jeg vil bruge den her video lidt til, det er at komme ud til jer og sige, lær nu please, hvordan man håndterer sådan en situation der. Lær at give hjertemassage, og lær generelt, hvordan man takler sådan en situation der. Lær, hvordan man bruger en hjertestarter osv. Ha' styr på sådan nogle ting. Og selvom man, jeg ved, så gør man, så får man styr på det, så glemmer man det lige pludselig. Så alligevel, du ved et eller andet, når du står i situationen, kan det være, at du mindst bare har en lille forestilling om, hvad du skal. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har allerede i går siddet og set flere billeder og set flere YouTube-videoer med, hvordan man gør. I beskrivelsen på den her video har jeg lagt et link til en 2-minutters video. Det er 2 minutter, boys. Hvor det er en meget simpel og let at følge guide til, hvordan man giver hjertemassage i sådan en situation, og generelt, hvad man skal gøre osv. inden der også. Please, vil I ikke alle sammen, og jeg mener det her dybt seriøst, vil I ikke please alle sammen bruge 2 minutter af jeres dag på at gå ind og se den video, og gøre præcis samme i morgen, og dagen efter, og dagen efter, indtil det sidder i hovedet. Bare blive ved med at få det ind i hovedet, så man kan huske det til, hvis det nu kunne ske en dag, fordi man ved fandme aldrig, hvornår man får brug for det. Jeg har gjort det personligt, så jeg håber virkelig, at I derude vil bruge den her mulighed for ligesom at få det kørt igennem, fordi det er så enormt vigtigt. Udover det, så vil jeg bare gerne give det største skud ud nogensinde til landsholdet generelt og alle omkring dem. Altså først og fremmest dommeren Anthony Taylor, der fløjter hurtigt af, og så Simon Kjær, der kommer hen, lægestaben, der kommer hen, Schmeichel, der går og trøster Eriksens kæreste, kone, jeg er lidt i tvivl, men i hvert fald trøster hans nærmeste og så videre. Det er så stort og så vanvittigt utroligt flot håndteret. Altså, og der viser man, hvor, altså, når sådan noget sker, så handler det om, at sekunder kan gøre en forskel. Du skal være så hurtigt som overhovedet muligt. Simon Kjær kommer hen, virkelig en verdensklasse kaptajn, gør præcis det, han skal. Kommer hen, får spillerne hen, får kan lægestaben hen. Jeg har læst en masse ting, og jeg vil helst ikke sige alt for meget om, hvad jeg har læst, fordi jeg ved ikke, om det er bare noget misinformation, men hvad jeg har hørt, så er han henne og prøver at forsøge at give noget hjertemassage, få Eriksen, sørge for, at Eriksen ligger, så han ikke kommer til
altså hans tunge kommer til at ligge og blokere for luftvejene og så videre, og det her med, at de bare danner den her mur rundt omkring for at beskytte Eriksen, og at der ikke er noget udefra, der kan komme ind og kigge, det er simpelthen altså et perfekt eksempel på, hvordan man skal håndtere sådan en situation derfra samtlige mand på den bane. Jeg kan ikke engang, altså at sige, at jeg har stor respekt for det, det føles ikke som store nok ord, altså det er ja, jeg ved det ikke engang. Det er fuldstændig hæderligt gjort. Ja, altså det mindste, jeg kan sige, det er, at jeg kæmper respekt for det. Virkelig. Sindssygt stort. Og som sagt, bare det her med, at lærerne kommer hurtigt hen og så videre. Og heldigvis får genoplivet Eriksen. Det er det vigtigste. Det er det eneste, det handlede om i går. Det var, at Eriksen skulle overleve det her. Jeg var så ligeglad med alt andet. Og der var en fodboldkamp, der lige var i gang. Jeg, for min vedkommende, vi kunne have været bagud 10-0. Jeg havde været pissehamrende ligeglad. Bare det vigtigste var, at Eriksen han var i live, hvilket han heldigvis er. Og han er kommet ind på Rigshospitalet ligger, og det ser stabilt ud. Jeg har også lige set pressemødet, der var her tidligere, hvor det virkede til, heldigvis til, at tingene er okay lige nu, alting taget i betragtning. Og det her med, at Eriksen selv virkede til at være sådan lidt crack jokes, det, eller ikke crack jokes, men være sådan lidt, altså god overskud i hvert fald, det her med, at han siger til sin holdkammerat, at de har det nærmest værre, end han har, og han vil egentlig bare, han føler, han skulle ud og træne, og så videre. Altså det er simpelthen, den mand han er bare for vild. Og det er ikke tilfældigt, at han er en af de mest elskede mænd i hele Danmark, og generelt landsholdet har fået en, altså jeg går ud fra, at vi som alle som danskere havde i forvejen stor respekt for det danske landshold, og selvfølgelig holdt utrolig meget af dem. Jeg vil sige, hvis man ikke i forvejen havde en kæmpe stor respekt og kærlighed til det her landshold her, så føler jeg i hvert fald, at de med deres håndteringssituation i går absolut har vundet den over fra samtlige, ikke kun danskere, men alle andre mennesker rundt om over hele verden. Altså for mit vedkommende, prøver jeg, de tabte kampen, men de vandt vores hjerter. Jeg har hørt en sige det, og jeg synes, det er den perfekte måde at opsummere det på. Den der kamp, der er nu, jeg er så fuldstændig ligegyldig med, hvad den endte. Fordi i går, hvad jeg så, det var, at en person, først og fremmest, ikke en fodboldspiller, en person, en far, en kæreste, mand, whatever, familiemedlem, ven, var så tæt på at miste sit liv, men heldigvis overlevede, og uden hvad det ligner til lige pt. Med de helt store varige men. Selvfølgelig, hvad det kommer til at betyde for en fodboldkarriere, det er sådan set sekundært lige nu. Det vigtigste er, at han er i live. Han er ved hvad det lyder til, godt mod. Altså, det med, at han simpelthen bare overlevede det her, og den måde, spillerne håndterede situationen på, det er det eneste, der betyder noget. Det er absolut det eneste, der betyder noget for kampen i går, og det er det allerstørste overhovedet. Og desuden lige på den her, til det her punkt, der vil jeg også gerne give så stor respekt til Finland også. De finske fans, der sidder og jublede her og råbte, det var dem, der råbte Christian, og så de danske fans råbte Eriksen tilbage. Det er så stort, og jeg håber virkelig, at det har været højt nok til, at Eriksen har hørt det, mens han lå inde på Rigshospitalet. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om han har, men man kunne håbe, det tror jeg i hvert fald vil give ham lidt, det håber jeg i hvert fald vil give ham lidt ekstra mod på det hele. Så ja, alt i alt, jeg er bare pisse stolt af mit land. Altså, det har jeg alt, jeg har sgu altid været, men lige efter den episode i går, altså, så er jeg bare så stolt og så glad for at se, at vi har et landshold, der er fyldt med empatiske og virkelig hurtigt handlende og hvordan skal man sige det, godt tænkende, altså, men ja, I ved, hvad jeg mener, altså det her med deres måde, han talte på, det er simpelthen så enormt stort, altså, og hvor er jeg bare så glad for, at de var omkring ham på det tidspunkt, og som sagt, det her med, at de går hen og trøster hans Eriksens nærmeste og så videre, altså, det, ja, det er vildt stort, og kæmpe enormt stor respekt til alle involverede der, altså det, ja, det jeg kan ikke, ord er ikke nok til at beskrive det, det må jeg bare indrømme, så ja. Jeg føler vedrørende den her situation, der er en masse ting, man kan kritisere også. Først og fremmest så det her med FIFA, eller UEFA, undskyld, UEFAs håndtering af det, og der er også det her med at de her billeder, for eksempel, da Eriksen lå ned, eller det her med hans barn og kæreste slash kone, der kom levende ind på banen osv., at det blev filmet og vist på tv. Det er, vi kan hurtigt blive enige om, at det er grotesk,
Men jeg føler egentlig ikke, at jeg vil bruge tid på at diskutere så meget i den her video her, fordi der er simpelthen så meget til det, og så meget kontekst, og jeg føler simpelthen bare, at vi skal gå ned og diskutere sådan nogle ting. Man kan godt have en holdning til det, jeg har en holdning til det, den har jeg lige ytret. Og der er mange derude, der har en holdning til det også, og jeg forstår det fuldt ud, men jeg føler ikke, at det overhovedet det skal handle om, at man skal diskutere lige nu. Altså, og det er også derfor, jeg ikke tænker mig på nogen slags måde at bruge tid på først og fremmest det her med hvad der blev vist i tv. Jeg har ikke tænkt mig at bruge tid på det overhovedet. Igen, fordi det er bare slet ikke det burde handle om her, og som sagt, så er det fordi, at der er så meget kontekst, og der er så meget behind the scenes, vi bare slet ikke aner noget om, at jeg føler slet ikke, vi skal sidde her og pege fingre af folk og sige det ene og det andet. Ikke at det er, ikke, igen, lad mig understrege, jeg har selv min egen holdning til det, det har I andre også, men jeg synes ikke, at det er det, vi skal sidde og diskutere i hvert fald. Så er det sagt. Og det samme gælder nemlig UEFA, fordi der har været de her udmeldinger med, at de gav to muligheder. Spil kampen lige bagefter, at du har oplevet din allernærmeste ven være tæt på at miste livet. Og, eller hedder det, spil kampen i dag kl. 12. Okay. Altså, det er sådan lidt pest eller kolera, altså hvad vælger du? Der er ikke noget der er en god løsning, og igen så sidder jeg og tænker, og jeg har, som I nok kunne lagt mærke på den måde, jeg sagde det på, så har jeg en klar holdning til situationen, og UEFA's ligesom ultimatum, der er blevet stillet, eller hvad man skal sige, altså ikke engang et ultimatum, det var bare to lortevalg. Ja, så er I nok klar over min holdning til det, men igen, så vil jeg heller ikke sidde, at jeg skal bruge hele videoen på det her med at sidde og kritisere UEFA og det ene og det andet og pege fingre, fordi når det kommer til stykket, så ved vi bare heller ikke nok til, hvad der er sket. Vi ved ikke, hvad der er gået, hvad der er blevet snakket om behind the scenes, vi ved ikke, hvad der er gået igennem hovederne på nogen som helst på det tidspunkt, så jeg føler også bare, at det vil ikke bidrage med noget som helst, hvis jeg sad her og skulle komme med den helt store opsang og det helt store diskussion og så videre til det, så det er minimalt, jeg kommer med min holdning til det, og det er helt fair, at folk har sine holdninger til det, men that's it. Jeg vil dog sige, det her med, at spillerne selv valgte at spille videre, efter de hørte Christian sige det, og altså der siger, at han var okay, og angiveligt sagde han, at han ønskede, at de skulle spille videre. Igen, det er også svært at sidde og citere alt det her, fordi jeg ved egentlig ikke, om man kan bekræfte eller afkræfte, men i hvert fald, så det er det, jeg har hørt, så kan man jo godt forstå, at spillerne måske tænker, okay, prøv at høre, drenge, Christian siger, vi skal spille videre, lad os skulle lige komme ud og gøre det for ham, men det er jo også det her med, som sagt, ja, okay, skulle de ud og gøre det lige bagefter, eller skulle de ligge hele natten lang, ikke kunne få noget søvn, og så bruge tid på at komme ud til kampen igen, eller ud til parken igen, ud og spille kampen osv., som der også blev nævnt under det her pressemøde her, altså så er det også sådan lidt, okay, der er jo ikke nogen af de valgmuligheder, der er gode overhovedet. Så spillerne gjorde det, de kunne. De kom ud, og de spillede kampen færdig. Og det, ved du hvad, jeg kan faktisk ikke rigtig forlange mere. Jeg kan virkelig ikke forlange mere af dem, fordi det er bare stort i sig selv, at du føler, du kan det. Fordi det ved jeg sgu ikke, om jeg ville kunne. Også selvom Eriksen ligesom var safe. Men ja, igen, som sagt, vi kender ikke alle detaljerne. Og når man kigger tilbage, og Julemand sagde det også selv, altså set i bagspejlet hedder det, så var det den rigtige beslutning at gå ud og spille færdigt? Måske ikke, men omvendt, hvad skulle det ellers have blevet til? Hvad skulle man ellers have gjort? Der er bare ikke nogen muligheder der er gode overhovedet. Så alt i alt var det bare pisse ærgerligt. Altså første kamp nogensinde på hjemmebane, EM 2021 skulle spilles i parken. Første kamp, spiller mod Finland. Det skulle være en fest. Det skulle være starten på et eventyr, følte man nærmest, og så sluttede det med en tragedie. Tragedie, fordi Eriksen er selvfølgelig stadig i live, men man føler virkelig bare, at det var en tragedie fra start til enden, alt det der. Så jeg kan godt forstå, hvis folk føler sig slået ud. Men skal jeg være helt ærlig, personligt, så er jeg også sådan en type person, at jeg vil ikke lade sådan noget her slå mig ud. Altså, jeg kan godt holde glæden op, en vis glæde op i hvert fald, på trods af alt det. Jeg vil ikke, altså jeg er den overbevisning, at jeg vil ikke, altså når der kommer sådan nogle triste oplevelser her, så vil jeg vil ikke lade det sejre. Jeg vil ikke lade det slå igennem. Jeg vil ikke lade det definere mit humør, min dag, mit liv generelt. Jeg vil nyde resten af den her slutrunde her, og specielt når Danmark spiller, vil jeg bakke 100% op omkring dem. Simpelthen bare fordi, at også bare for at vise over for Eriksen, at
den her turnering skal ikke defineres af det. Turneringen her skal defineres af holdet, der rejser sig igen. Og så er jeg ligeglad, om vi taber resten af vores kamp. Det er det her med, at holdet kom ovenpå det her igen og håndterede det så flot, som det gjorde. Det er det, jeg vil huske den her slutrunde for. Det er et landshold, som jeg på det her tidspunkt, og det mener jeg det her, hånden på hjertet, mere end nogensinde før, mener jeg det her, så har jeg aldrig nogensinde været mere stolt af vores landshold. Aldrig nogensinde i mit liv mere stolt, end jeg er nu. Så som sagt, resten af kampen, der kommer til, os der skal spilles i dag, i morgen, overmorgen, når Danmark spiller igen. Jeg kommer til at nyde den her slutrunde, fordi jeg har set frem til det, og fordi jeg ved, at det er det, det handler om. Altså, det handler virkelig bare om glæden ved det hele, og som sagt, så nægter jeg at lade det blive defineret af det her, og det mener jeg med, altså det skal ikke tages på en forkert måde, men det mener jeg med nærmest også respekt for, hvad der er sket, og jeg ved 100%, at Eriksen vil have det på samme måde. Altså, det, altså, han er bare en fighter, sådan er han bare. Og ikke mindst, altså en gang for alle, så blev jeg virkelig bare mindet om i går, altså hvor meget jeg elsker den her sport. Så altså ja, fodbold er ikke det største overhovedet. Det største, det er livet. Livet sejrede i går, heldigvis. Eriksen stadigvæk i live. Heldigvis ved godt mod. Tingene ser okay ud, stabile ud, positivt i hvert fald. Og så vil jeg sådan set bare nyde fodbolden for det, den er, fordi hvis jeg skal komme med en overordnet konkludering, pointe med alt det her, så er det virkelig bare, at fodbold for alvor mindede mig om i går, hvorfor det er bare den mest fantastiske sport i hele verden, og hvorfor at jeg virkelig bare er så glad for, at jeg er en del af det, af sporten, af fodbolden, af fællesskabet osv., fordi den måde, at hele fodboldverdenen bare ligesom fandt sammen i går, og kom ud med alle deres kommentarer og ønsker med god bedring og så videre til Eriksen. Altså du har Ronaldo, der skriver det. Du har det tyske landshold, der står foran et billede med Eriksen alle sammen samlet. Du har alle de store medier, der kommer ud, og andre hold, organisationer og så videre. Og ikke mindst også spillere som Lukaku, Son, Hakimi. Alle tre spillere, der enten spiller eller har spillet sammen med Eriksen, der kommer ud og laver deres jubelscener til ære for Eriksen. Altså løber hen til kameraet, Son og Lukaku gjorde det. Jeg ved ikke, om Hakimi også gjorde det, men Son og Lukaku i hvert fald kom også hen til kameraet og ønskede ham god bedring og så videre, og ønskede, at han skulle blive, altså være ved godt mod og så videre. Og jeg har bare så enormt stor respekt for det. Det er, som man bare igen viser bare, at det hele er bare, når det kommer til sådan noget her, altså vi kan sidde og lave bands med hinanden og sidde og tage pis på hinanden og så videre, men når det kommer til sådan noget her, liv eller død, så finder vi alle sammen bare sammen i et, og viser bare, at vi er bare altså et stort community, om man kan kalde det. Det altså det, når det hele kommer til stykket, det synes jeg var så stort, og det, at jeg bare er blevet mindet om det, det synes jeg bare er fuldstændig fantastisk. Altså. Så ja, det har været virkelig, virkelig rørende at følge med i, altså, og jeg mener virkelig samtlige spillere, organisationer, klubber, you name it, der bare er kommet ud, det er sindssygt, sindssygt stort. Så ja, altså igen, det blev måske en lidt lang video det her, og jeg føler, at jeg kunne sige flere ting, og jeg føler, at der er så mange flere personer, jeg kunne nævne, også bare det her med Peter Møller og Kasper Juhlmann, og jeg mener ham her, hvad er det, han hedder, lægen, jeg kan lige huske til fornavnet, men Bosen, det danske landsholds læge og så videre, altså der også bare har kommet frem nu og har håndteret det så flot. Kommentatorerne i går, jeg så kampen på DR med Morten Brun, og det er så irriterende, jeg ikke kan huske, hvem den anden kommentator var nu. Det var Andreas Kravl, kan jeg sige, jeg var lige inde og google det, fordi jeg føler virkelig, det er vigtigt, jeg nævner navnet her, og ikke bare lige, nå, whatever. Altså, fordi det var virkelig, virkelig, altså noget af det sværeste afgave nogensinde, hvad skulle du sige? Jeg kunne fandme ikke gøre det. Altså, jeg havde bare lyst mest af alt, altså, jeg gik ud, jeg kan huske, jeg sad jo, jeg var til den der fest der, og jeg havde nødt til at gå ud på toilettet, jeg stod bare op af håndvasken der, og bare forberedt, og bare hovedet ned, og bare, ja, på randen til at græde, det vil jeg gerne indrømme. Så hvis jeg skulle have stået i sådan en situation der, og skulle have dækket det til flere hundrede tusind mennesker, der sidder og ser live, det havde jeg ikke kunne. Så stor kudo til dem for den måde, de håndterer det på. Jeg synes, det er flot. Og igen, der er så mange flere, jeg kunne nævne, jeg kunne blive ved. Så ja. Men så vil den her video også blive meget længere end allerede er. Jeg føler allerede, den er måske... Jeg havde tænkt, at jeg lige skulle snakke 10 minutter, men oh well. Det betyder så også, at videoen kommer lidt sent ud. Det beklager jeg, men hey. Så har jeg det mindste hørt mine tanker omkring det hele. Så
Ja, sindssygt, surrealistisk, altså puha, ja, jeg ved simpelthen ikke engang, hvad jeg skal sige, men jeg føler bare det overordnet, det er simpelthen, at jeg er bare stolt af måden, det blev håndteret på, jeg er simpelthen så stolt af at være dansker i sådan en tid her, altså, og vigtigst af alt, Eriksen er i live, og ønsker selvfølgelig også bare Christian Eriksen alt det bedste, virkelig 100%. Og til sidst vil jeg også bare gerne lige bruge den her video på, hvilket jeg synes er lidt nederen, for det er selvfølgelig ikke det, det skal handle om, men jeg føler, at det er vigtigt lige at komme ud med i hvert fald også, det er, hvad der så sker næste uge her på kanalen. Det er jo, at jeg har en uge tilbage nu, inden jeg skal til eksamen. Jeg skal til eksamen den 21. og den 22. juni. Så næste uge bliver min sidste uge, jeg har, inden jeg ligesom skal op. Så den uge kommer til at gå ren og skær med eksamensforberedelse. Det vil også sige, at jeg kommer til at lægge virkelig, virkelig meget min tid. Det kommer til at blive min første prioritet. Absolut, jeg skal forberede mig til eksamen i løbet af næste uge. Alt andet, det kommer til at være sekundært, og derfor er det også svært at sige lige nu, når der kommer videoer på kanalen. Bare lige så I klar over det, føler bare lige, at jeg vil nævne det. Og så forhåbentlig efter det, når jeg er færdig med min eksamen og så videre, så kan vi gå full time på det her. Så ja, det var det for den her video her. Og igen, den kommer pisse sent ud, også fordi jeg skal lige bruge noget tid på at redigere den. Så ja, det bliver en lidt senere upload fra min side af, men jeg føler faktisk, at nu hvor jeg har gjort det, så føler jeg faktisk bare, det er en kæmpe lettelse. Altså virkelig bare sådan, kan bare puste ud. Jeg har sagt, hvad jeg vil sige. Det meste af det, jeg vil sige i hvert fald. Fordi jeg er også en følsom person. Jeg har brug for at komme ud med sådan nogle ting her, fordi når tingene kommer så tæt på, og når der er sådan noget så alvorligt som liv eller død, så har jeg også ligesom, altså så kan jeg også godt blive ramt af det. Så det, at jeg kan sidde og snakke til jer, det har virkelig været en lettelse. Det har virkelig været rart, så tak for det. Tak for, at jeg har den her platform. Tak til jer, der har set med os. Selvfølgelig, det betyder virkelig, virkelig meget. Og jeg føler, og jeg håber i hvert fald også, at jer, der har set med, har fået et eller andet ud af det. Hvad end det er, så håber jeg i hvert fald, at det er den følelse, I sidder med. Måske bare høre en andens holdninger til det også, fordi det er sgu bare noget, hvor ja, man ingen rigtig ved, hvad fanden man skal sige til det. Så ja, det var alt, jeg havde for den her video her. Og husk nu lige, please, endnu en gang, alle sammen, gå ned og tjek den video, jeg har lagt ned i beskrivelsen. Det vil virkelig betyde så meget, hvis I gør det. Please, lov mig, at I gør det. Og ja, igen, trist tid, men igen, jeg vil helst ikke lade det definere af den her hændelse her, fordi igen, Eriksen er i live, tingene ser positive ud, og vi har heldigvis en god sommer i vente, så lad os nyde det for, hvad det er, lad os nyde livet for, hvad det er, fordi vi har det sgu kun én gang, og det er så kliché det her, men vi ved fandme aldrig, hvornår det kan være slut, hvis det ikke var en reminder i går. Så altså, så ved jeg fandme ikke hvad, fordi det kan gå så stærkt, så ja, hvis det tror jeg faktisk, jeg vil bruge min det brugte jeg allerede lidt en dag på i går, det var bare at bruge tiden sammen med min nærmeste, min familie, min mor, min far og så videre, fortælle dem, at man elsker dem, man holder af dem, mens de stadig er her, mens man har muligheden for det, fordi igen, du ved sgu aldrig, hvornår det er sidste gang. Det er svært at sige, det var lidt hårdt, vi kom ind på der, men ja, man ved sgu aldrig, hvornår det er det sidste gang, så ja. Hvis I ikke har noget til at tage i dag, så giv lige et kald til jeres mor, jeres far, jeres bedsteforældre, jeres bedste ven, whatever, og sig hvor meget I holder af dem, fordi det vil betyde alt, og man kan aldrig sige det nok. Så ja, ja, jeg ved ikke engang, jeg bare er min fantastiske outro, jeg kan ikke engang lave den i dag, jeg kan ikke sidde helt seriøst og skulle sidde og lave den der og så videre, det vil bare føles malplaceret. Så altså, ja, anyways, tusind tak fordi I så med alle sammen igen. Sætter virkelig, virkelig stor pris på det. Det er virkelig, virkelig rart, jeg har jer at snakke til. Så tak for det. Og ja, der er meget, der egentlig ikke at sige. Jeg håber selvfølgelig, vi ses i næste video til en video, der er i lidt bedre humør, end det her er. Ja.